Er dette en historie, som virkelig skete, eller er det bare noget, vi lader os lure og som en slags mærkelig urban legende fra de dybe, mørke norske skover? Tænk dig dette. En hest, et stort, mægtigt dyr, fanget i en myr, med bare hovedet, som stikker op over den klamme, svarte massen. Det høres jo ud som en scene fra en lidt for dramatisk film, en skrækfilm for hester, ikke sandt? Hvem skulle tro, at noget sånt kunne ske i det rolige, næsten idylliske norske landskabet? Men i et afsidesliggende skovholt blev dette en forfærdelig virkelighed for et stakkars dyr. Spørgsmålet er, kan man egentlig redde et så stort og tungt dyr fra en så nådeløs fælde, eller er det bare skæbnen, som bestemmer? Velkommen til kanalen min, hvor vi, som du kanskje har mærket, har en tendens til at grave lidt i ting, som virker uforståelige, eller kanskje bare utrolige. Og denne sagen, den passede perfekt. For hvem af os går rundt og tænker på hester, som synker ned i myrer i hverdagen? Vi har jo nok med vores egne problemer, ikke sandt? Men det viser sig, at disse dyrene er en uadskillelig del af det norske landskabet, og når de havner i så dybt trøbbel, er det faktisk et ganske stort problem. Det handler ikke bare om en enkelt hest. Det handler om et lokalsamfund, som må mobilisere, og en natur, som er like storslået, som den er nådeløs. Slike historier, selvom de er sjældne, minder os på, at selv i vores moderne verden er vi fortsat prisgivet naturens luner, og ikke mindst hverandres hjælp. Lidt som blive mindet på, at jorden snurrer, selv om vi ikke mærker det til vanlig. Så lad os prøve at sætte os ind i dette. Forestil dig en helt vanlig dag, kanskje en turgåer eller en bonde opdager noget uventet. Ikke en elg, men en hest. En fuldvoksen hest, tung og kraftig, men fuldstændig magtesløs, synkende ned i en myr. Hvor dybt kan en myr egentlig være? Tilsyneladende dybt nok til at sluge et dyr på flere hundrede kilo, kanskje op mod 600-700 kilo for en stor hest. Det første, som sker, er selvfølgelig en telefon til nødnummeret. Og hvem ringer man, når en hest sitter fast i en myr? Brandvæsenet selvfølgelig. Hvem ellers har kapacitet og udstyr til slikt? Men har de egentlig standardudstyr for at redde hester fra myr? Det er jo ikke akkurat en øvelse, de kører hver uge. Det viser sig, til min egen overraskelse, at dette er en ekstremt kompliceret og tidkrævende operation. Vi snakker ikke om bare dra i et tag med nogle stærke karer, slik jeg kanskje ville tænkt mig. Myren er som en gigantisk, klebrig fælde, en flyttende kviksand. Jo mere hesten kæmper, jo dybere og fastere bliver den siddende. Brandvæsenet fra den lokale stationen, lad os sige fra Elvebakken i indlandet fylke, ankommer. De er vant til brander og bilulykker, men en hest i myr. Det er en helt anden udfordring. Deres første opgave er at stabilisere hesten, hindre den i at synke yderligere og vurdere dens tilstand. Tiden er kritisk, hesten er udmattet, kanskje i chok, og hvert minut tæller for dens overlevelse. En hest kan fort udvikle hypotermi og organsvigt, om den bliver liggende for længe i den kalde myren. Jeg har læst, at de ofte må bruge specielle pumper for at fjerne vand og gøre rundt hesten, for at lette trykket og skabe en arbejdsplads. Det er som at tømme et lille tjern, bare at tjernet er tykflyttende og fuldt af røtter. De måtte også få tag i tunge stropper og en form for kran, kanskje en landbrugstraktor med frontlaster eller en gravemaskine fra en lokal entreprenør, for at løfte det enorme dyret forsigtigt op. Dette er definitivt ikke en enmandsjob. Vi snakker om et dusin mennesker, kanskje op til 15-20 stykker, inkluderet brandmænd, veterinær, politi og frivillige fra lokalsamfundet. De jobber i timevis, ofte under vanskelige forhold, i regn, kulde og i et ugæstmildt terræn. Slike operationer kan tage alt fra 4 til 8 timer, afhængig af dyrets position og terrænet. At fragte alt dette tunge udstyret gennem et ulendt skogsterræn er heller ingen enkel sag. Og alt dette, mens man konstant må vurdere risikoen for både dyret, som kan få panik, og redningsmandskabene. For hvis myren er farlig for en hest, er den definitivt farlig for et menneske også. Det er næsten så man lurer på, om det er værd det, al den indsatsen, for et enkelt dyr. Men så ser man på hesten og skønner kanskje hvorfor. Det er et levende væsen, og for ejeren er det kanskje et familiemedlem. Og her kommer det, som kanskje er den virkelige tvisten, eller i det mindste, det som fik mig til at stoppe op og tænke lidt ekstra. Det er ikke bare det, at de klarte at redde hesten, noget som i sig selv er en bragd. Det er hvordan de gjorde det,
og hvorfor de gjorde det. Disse brandmændene er i udgangspunktet ikke hestefolk. De er folk, som rykker ud, når det brænder eller er bilulykker. Men når et så stort dyr er i så desperat nød, og det ikke findes nogen anden åbenbar løsning, træder de frem. De improviserer, de tænker uden for boksen, de samarbejder på tværs af etater og med vanlige folk, veterinærer, bønder, naboer og frivillige. Det er en slags stille, norsk heltemod, som ikke råber ud om sig selv, men som bare gør jobben, som må gøres, fordi det er det rette at gøre. Jeg lurer på, hvor mange slikke umulige opdrag de egentlig tager på sig hvert år. Opdrag, som aldrig kommer på de store nyhederne. Det handler om en dybere respekt for liv, både menneskelig og animalsk, og en fælles forståelse af, at i et lille samfund, så tager man vare på hver andre, enten det er naboen eller naboens hest. Og det er kanskje det, som er den virkelige historien her, ikke bare en hest, som blev reddet fra en myr, men et samfund, som viste, at det er villigt til at strække, se langt, langt ud over det, man forventer, for at hjælpe, selv når opgaven virker håbløs og ressourcekrævende. Det er næsten lidt rørende på en sådan typisk norsk, lidt tør og usentimental måde. Hvem havde troet, at så mye drama kunne udspille se så stille og effektivt? Så, hvis du synes, det er lidt interessant at grave i disse små, men kanskje ganske store historierne om hvad som rører sig i Norge, historier, som får dig til at tænke, at dette sandt, eller tuller de med mig, der burde du kanskje vurdere at trykke på den der abonner-knappen. Og giv videoen en tommel op, hvis du føler for det. Det hjælper os jo lidt. Vi har altid flere rare og uforklarlige ting, vi lurer på, så følg med for næste gang, vi prøver at finde ud af noget, vi egentlig ikke forstår. Kanskje noget om en elg, som tog bussen, eller en fisk, som lærte at fly. Hvem ved, hvad vi snubler over næste gang? Vi ses.